Susanne, vil du fortælle lidt om, hvad du har skrevet på tavlen? Ja, det vil jeg meget gerne. Vi har arbejdet med vores innovationsspørgsmål, men vi har fundet ud af, at vi var nødt til at lave det todelt faktisk. Så vi starter med at have en vision, som er det mål, vi gerne vil arbejde hen imod. Og visionen den hedder, hvordan får biblioteket et stærkt image som lokalsamfundets kraftcenter for uformel læring. Vi synes ikke, den var helt præcis nok, så vi kan bruge den som innovationsspørgsmål. Så derfor har vi formuleret et andet spørgsmål, som er lidt kortere, og som hedder... Skal jeg tage den? Som hedder... Ja. Hvordan får vi inddraget vores kernebrugere af biblioteket? Og det kan jo godt være, at vi lige skal prøve at tale lidt om den, imens jeg skriver her. Altså når vi siger kernebrugere, så har vi en idé om, at dem, der kommer her meget, så bruger os som traditionelt bibliotek, de måske ikke kender så meget til vores læringstilbud. Og det vil vi jo gerne oplyse dem om, så vi kan bruge dem som ambassadører for at komme ud og udbrede den tanke, der er, at biblioteket skal være kraftcentret for læring i lokalsamfundet. Så de skal altså være en form for agenter. De skal være agenter for biblioteket som læringssted. Så det er vores innovationsspørgsmål. Så altså, hvordan får vi inddraget kernebrugerne som agenter for biblioteket som læringssted? Det er der, vi starter.